har jeg faktisk sidst med i dag igen. Og jeg godt tænke mig at vise et par øvelser. Og undervejs i øvelsen vil jeg gerne vise, hvad man skal gøre og hvad man ikke skal gøre. Jeg vil gerne understrege, at der er andre måder at gøre det på. Og min er ikke den eneste korrekte måde. Men jeg vil gerne vise, hvad jeg har erfaring med, som jeg viser har virket godt for mig de seneste mange år. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at myprotein.dk voucherkode ASIS10DK AZIZ10DK 15% rabat. Og de rocker bare for hårdt, især det her tøj. Men det er slet ikke det, vi skal snakke om. Jeg vil gerne starte med at vise almindelig dødløft, derefter vise sumo dødløft. Og almindelig, det er konventionelt, står med cirka skulderbredde, benafstand. Mine knæ og stortå peger samme vej. Jeg går ned her i skovhuggerstilling, eller hvad man nu kalder det. Og så tager jeg fat lidt bredere end udenom mine ben her. Det er en god idé at have en marker, eller at kunne spotte sig selv i et spejl. Fordi det er tit, at jeg har set den her. Og der tænker jeg, for satan, der var godt nok mange kilo løftet med din ryggrad. Det er sgu ikke fedt. Din krop vil ikke takke dig for det om et par år. Men hvis du gør det sådan her, så vil den sgu takke dig for det om et par år. Jeg har ikke 2013 haft nogle skader endnu. Og der har jeg passet på mig selv, blandt andet ved at udføre dødløft sådan her. Jeg sørger for, at jeg har et greb svarende til, at jeg har en samme afstand. Hænderne fra midten af, så jeg ikke løfter den skævt. Jeg kommer ned her, lidt under 90 grader, ikke meget under. Hernede er misforstået. Lige ved 90 grader retter min ryg op. Sørger for, at min nakke hverken går den vej, eller helt derop. Spænder i nakken. Hold lige ryg, lige i nakken. Og så løfter jeg. Spænder i ryggen, ballerne fremad. Bum, ned og stille. Op igen. Og fortsæt lige et par stykker til. Bum. Stille. Det var almindelig dødløft. Det er en lidt svær øvelse, så man skal lige øve sig lidt på den, før man går i krig med den. Sumo dødløft, der har jeg cirka dobbelt så bred benafstand. Der gør jeg det, at det er bare et lille fif. Jeg måler ud fra ringene i stangen, så jeg har min stortå cirka derude for og derude for. Sørg for at knæ går samme vej ud som min stortå. Jeg har et greb svarende til, at jeg har hænderne ved hofterne og tager fat der. Jeg løfter mere med ben og baller her. Så også her, det er vigtigt, at ryggen er ret. Det er vigtigt, at man bruger også baller og ben til at løfte, fordi det er specielt den her øvelse, som man kan løfte virkelig tungt med, når man løfter dødløft. I hvert fald styrkeløfter vi løfter det noget i nærheden af. Okay, vi tager fat her. Retter ryggen op. Løfter op. Bum. Klem i ballerne. Bum. Ned igen. Igen. Bum. Klem i ballerne. Kontroller den på vejene. Bum. En til. En god ting er, hvis man ikke er stærk nok til at holde fat i stangen, så er en rigtig god måde at træne sit greb på. Det vil jeg lige hurtigt vise, inden vi slutter af. Det er at tage øvelsen. Tag stangen, læg den herop. Sørg for bare at løfte den op med hænderne. Og hold bare så langt til du kan. Ikke med din nakke, men bare med hænderne kun. Bum. Sådan 5 sæt hver anden tredje træning. Det tager 2-3 minutter, og så får det rigtig stærkt greb. Det er egentlig bare det, jeg vil vise i dag. Hvis I har nogle spørgsmål eller andet, så kommenter eventuelt på en af mine træningsvideoer, eller på nogle af mine billeder på Instagram. Min Instagram-konto er bkbekai_ASIS. Og skriv et spørgsmål der med hensyn til træning, så svarer jeg gladeligt inden for et par dage. Det var det for i dag. Tak.